Og velkommen, god eftermiddag, god fredag, god weekend. Klokken er 12:15 nu, og jeg ikke får nogen til at bare se bare et minut af den her. Fordi jeg uploader video hele tiden, og så var der pressemøde angående det coronavirus med sundhedsministeren. Jeg fik lidt rent vasketøj og sådan noget. Jeg står her, jeg skulle spise noget mad også og sådan noget. Lad os tage et glas cola og gå i gang. Nu gider jeg altså ikke mere, fordi der er så 100 episoder den der. Jeg når jo aldrig at sætte færdig nu. Jeg skal have nogle timer, og jeg skal have lov til at have nogle timer. Jeg bare ligger og kigger. Mange timer, ellers kommer jeg aldrig videre med det der. Jeg er stadig syg og forkølet, så jeg skal ikke lave noget alligevel. Så bare ligger klog på det. Hele weekenden til mandag, så jeg bliver rask måske næste uge og hele næste uge også. Men jeg skal jo ikke noget resten af året. Jeg har en masse regninger. Rigtig mange regninger her til december. Jeg har en kæmpe regning af boligstøtte, der skal tages tilbage. Det er alle mine YouTube-penge. Jeg får lidt ekstra mange penge i YouTube-penge. Lidt under 3.000, men det er ikke nok til boligstøtte til alle mine YouTube-penge ud af det. Og hver måned hele tiden, jeg bliver nødt til at bruge penge til plastikbokse her. Fordi nu skal jeg altså ud af min lejlighed. Alle beboere skal genhuses og flyttes og sådan noget. Så jeg bliver nødt til, at det hele min lejlighed skal pakkes ned. Så jeg bliver nødt til hver måned at bruge et par 100 kroner på sådan nogle plastikbokse. For mine ting ned, så jeg kan flytte. Jeg kan ikke flytte med mine ting. Som der er her. Jeg har godt nok 15 år gammel. Jeg har en lykkerkasse, der ligger nede, står nede i kælder på hylder. Jeg står 22. Jeg kan ikke flytte med mine ting, når det er bare sådan her. Man kan ikke læse det der op i en lastvogn sådan her. Og jeg gider ikke at have alle de der flyttekasser. Så jeg vil lige prøve at finde ud af, om jeg har kun de ting, som er her. Så det er jo, når det er pakket ned, så er det sådan set pakket ned, ja. Så, men alle mine Anders Sandblad skal altså også pakkes ned. Alt det, der er her på hylder, skal altså også ned i landet, jo. Og alt der her, alt skal jo ned i landet, jo. Og i skuffer og alt ting, så det fylder meget mere, end man regner. Alt det i vindueskarmen også og sådan noget skal ned, jo. Og alt mit køkkengrej og alt ting skal jo ned, og mit toiletting og alt skal jo ned, jo. Det hele skal tømmes, jo. Alt mit køkkengrej i skab og sådan noget skal jo også ned, jo. Det ser jeg ikke ud af så meget, men det fylder helt vildt, jo. Står jo alle steder, jo også. Det og alle de ting skal jo ned, jo. Og heroppe også. Alle vejen, jo. Så, men det handler den video ikke om, men det skal jeg blive til at gå i gang med det nu, fordi det går så langsomt med at få pakket ned. Så hvis der kommer en flyttevogn næste uge, så vil jeg ikke kunne flytte, så vil det være jo rent kaos, jo. Så jeg bliver nødt til at pakke så meget ned, så jeg ved, at jeg kan pakke det sidste ned i løbet af 14 dage. Så jeg kan ikke stå og skal flytte, men jeg har jo rigtig meget, der er pakket ned. Så for nu gider jeg ikke mere dag, fordi nu vil jeg have lov til at se den her. The 100, det er så 100 teenager, der er blevet sendt ned på jorden for første gang i 97 år. Jorden har været ramt af et atom uheld. Og de boede på sådan en rumstation hen over jorden, og så de blev sendt ned. Det, jeg tror, de har været sådan en ungdomsfængsel eller andet. Så når der er så mange 100 unge sammen, så bliver der en masse slagsmål og konflikter og alt muligt. Det er så det, man følger. Hvis jeg kan få lov til det og sætte det, er det også derfor, jeg gider ikke uploade det her nu, fordi så går der endnu 20 minutter, jeg ikke kan få lov til at kigge. Så jeg vil kigge, jeg uploader den video her, når jeg har set noget mere.